Velkommen til et eller andet. Okay, Hvad så? ja, hvad så? Vi prøver at spille Minecraft. Ja, Fail. Okay. hvor skal vi starte? Det har jeg faktisk ikke en fucking sygeste idé. Vi går hen mod de træer her, det er så lånet. Det er meget muligt. Jeg følger bare efter. Okay. Nej, Hvad vil sige vores navne? Hvad mener det du? gider vi ikke til, at vi er for dogne. Pas Vi lige er for på. dogne. Jeg blev ikke skadet. Nej, du slog mig. Okay, undskyld. Jeg fik achievement. Get wood. Det Det er lyder fordi usandsynligt sjovt. achievement-systemet det ikke fungerer ordentligt nu. Der er ikke meget træ, det er træ. Okay, hvordan har man rent faktisk tænkt os bygge huset? Jeg har ingen Hvor idé. lækker, Så skal vi hvorfor ikke lækker jeg lidt? skal vi bygge det op på, måske heroppe? Prøv at komme. Vent lige, jeg nakker lige der træ her. Pis. Der er grise der, vi kan godt bruge der som mad. Jeg dræber dem. Jeg dræber dem. Okay. Her er så en crafting bench her. Den kan vi lige bruge lidt. Har du styr på tiden? Nej. Men det har jeg nu. Vi stopper 14. Så har vi kørt en time. Men det vi siger nu, det er det der, jeg er lige ude af videoen. Så det vil sige, at vi kan få 6 episoder ud af den næste time. Noget i den retning. Okay, så hvordan har vi tænkt os at bygge det her? Hvordan har vi tænkt os at bygge huset? Åh, lækker ass. Hvor er det, jeg lukker Jeg har en idé. Jeg har en Det har rigtig du. god idé. Jo. Nej, Jo, det har vi du. bygger den af bacon. Hvad? Vi bygger den af bacon. Prøv lige at overveje den idé en gang til. Fuck, jeg fryser. Jeg har altid haft lyst til at bygge den af bacon. Det lyder ikke særlig realistisk. Det var sejt, der var en bacon-blok i Minecraft. Så kunne man lige sætte 9 stykker sammen, så fik man sådan noget lille blok. Så hvis man trykker på det, så kan man få en også livet. Hvor er det gået hen egentlig? Jeg står og prøver at skaffe sådan noget. Tror jeg. Når du er derhen, jeg kommer. Jeg tror lige jeg er crashet. Jeg er i gang med at skaffe noget hvidt. Fint. Vi har ikke brug for direkte hvidt ud for at lave en seng. Vi har bare brug for Ah, pis, mit Crash. crash. Nej, ikke uld. Træ. Det var fint. Vi har brug for masser af træ. Jeg havde lige lyst. Jeg har utrolig meget lyst til at udforske de der, der er oppe i bjerget her. Det er vi alle sammen. Ja. Det er en zombie. Hvem er Bo der? Hvem er Bo derhenne? Nej. Markus, jeg kan se en zombie forresten. Hvorfor går du hen til dine venner? Vi skal give dem en gave. Din ven kan ikke lide det, og han har Ja. ikke lyst til nogen sandwich. Ja, vi er Han er blevet forvirret. Vi game. Jeg kan godt lide hans... Jeg ved. Jeg ved det Det kan godt. være, jeg har fået en forkert indstilling på det. Jeg har noget, Hvem har brug for dem? jeg har noget, sådan jeg har noget gammel kobbel. skin. Jeg har noget kobbel, hvis vi skal. Ikke så husk det. Ah, tak. Her, bruge noget liv. er nogen, der har... Thijs har noget træ. Nå, tak for det. Jeg så husk dengang jeg lavede det der skin. Nå, tak. Ja, Thijs er skin. Ja, Okay, jeg laver også lige jeg nogle brugte tools. det i 2 eller 3 måneder, så skiftede jeg Her er til craft, her er en Gordon crafting Freeman. bench. Jeg kan ikke gå. Jeg kan ikke Mad. komme ind. Jeg kan ikke komme ind på den. Hvem vil have en økse? Jeg er faktisk ikke... Nå, jeg ved det ikke. Nogen har brug Skal vi for egentlig ikke økse? lave vores hus op på siden af den der, det der bjerg der? Ligesom Jo, det jeg kan vi gjorde godt. i mine ting Det lyder der. fint. Men nogen der vil have en økse? Jeg kan ikke lave. Jeg kan ikke lave noget på Højreklik. crafting Højreklik. benchen. Nå, det tror jeg godt, jeg ved hvorfor. Nå, ja, det er fordi han ikke er op. Opper du ham lige? Fint. Prøv nu, Thijs. Det kan jeg ikke. Ja, whatever. Vi finder ud af det senere.
Nå, jeg stadig forkert. Det var fordi, han stadig Vent navn lidt, forkert. Jeg kan ikke sætte den. Lidt ned. Jeg laver nogle svære til os. Eller nogle svære, mener jeg. Men Kan du nu? Først lige en hakke. Her er der en hak til jer. Jeg kan ikke lave noget i den. Thijs, du tager på den hak der. Prøv at se, om du kan skaffe sådan et kobbel. Okay. Jeg går ind. Jeg går ind til min familie. Okay. Du er lidt mere skadet end din familie. Kommer lige ned og gå. Det er min fætter. Det er min fætter. Du har lige mødt. Forresten, jeg har Pain Dirty slået til. Jeg er stadig din fucking julemand. Det er de andre ikke, men jeg har Pain Dirty Textify slået til. Jeg Nej, putter jeg det i sjældent. description. Det er godt. Pain Dirty Custom. Jeg går med normal tekstur. Custom for the win. Ja, du går med normal. Det står Det er fucking grimt svær. Det var min Det var min onkel, jeg mødte. Og Jeg har lige Der er en mødt edderkop onkel efter dig. Creeper Bob. kom ind. Tag den Fuck dig. string, vi skal bruge det til fiskestang. Owned. Jeg har det. Godt. Fucking Jeg fiktiv mødte der. lige min fætter Creeper. Godt ud. Okay, det er faktisk en okay syg dag, vi spawner i. Yeah. Skal ikke bare tage nogle saplings med ned og noget jord, så overlever vi nede i grotterne. Det kan vi vel godt. Jeg har nogle saplings. Ellers skal vi... Ja. Ej, jeg tror det er bedre, hvis vi laver et hus heroppe. Okay, lad os ved du hvad, første ikke, jeg så mission, vi skal op på det spændende at der. kigge på. Vi skal op på bjerget. Jeg tager noget mere træ. Jeg har fundet et fedt Spring. sted. Prøv at komme her og kigge. Vi er et fedt sted. Ja, men herhen. Ja, men herhen, der er et hul med faktisk er der allerede græs inde. Det er sådan et Seriøst? sted ligesom det der seed, der hedder Gargamel. Der spawner man inde i en grotte, fordi der er sand i den. Lol. Hardcore. Ja, ikke? Det er ligesom sådan, Jeg var lige nødt til. det er ligesom sådan et sted her, så spawner man sådan et sted som her i Gargamel. Så spawner man inde i en grotte. Og nedenunder Og nedenunder er der mine. Hvorfor laver vi faktisk ikke vores hus hernede? Det kan vi godt. Eller en mine, for der er Det en kan være mine. vores midlertidige minehus. Det gør vores starthus der, så kan vi bygge et andet fucked up sted hernede. Det er fint. Ja, Vi skal få det til i hvert fald til at se lidt bedre ud. Jeg laver en lidt pænere ind. Nogen der har noget kul. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke rigtig nogen ressourcer på mig. Wow. Jeg tænker om jeg har lort. Så skal du gå efter noget træ? Skræmmende. Og usandsynligt mørkt. Jeg har en økse her. Ja, Jeg ser den crafting bench. Der er en økse bag dig, Thijs. Gør det også i mig en. Nej, jeg laver lige en til dig. Ja. jeg tror jeg går efter kul, for det vil blive mørkt, tror jeg. Okay. Ja, Og se, fuck. hvis du kan finde nogen får, så tag os lige der sol. Okay, Victor, kan du lave en hakke til mig stedet? Okay. Ja, Det er når mig. du får lidt en økse også, så laver jeg lige en hakke. Du vil ikke vide, hvad de gjorde med det. Fuck, jeg failede det crafting der. Værsgo. Nå, tak. Ja. Danke. Jeg har fundet, jeg fandt kul. Man kan køre det til, Kul. du skal stadig holde ned lidt stykke tid, før du siger noget. Jeg ser lige, at jeg ikke Og så finde noget holde herude. lidt stykke tid, før du stopper. Hvorfor er det helt mørkt her? Jeg kan høre zombier. Det var bedre. Ja, det er fordi, vi har to, der spiller som et zombie-skin. Jamen, der er også, der var zombie her et sted. Skal vi sige, at vi ikke må det er bruge, sikkert, han skal vi må sige, ikke at vi ikke må bruge scanneren? Det har vi nok ikke tænkt os i forvejen. Okay. Jeg er blevet træt af at bruge den efter et lille stykke tid. Ja, lidt ligesom den der bug, men man kan se igennem vægge. Jo, og snart den der F3-ting, vi fjerner. Men vi skal sådan lidt bruge noget kul også. Det er lidt fucked up uden. Ja, Nå, Thijs har Som fundet det første skal vi så ikke... lige lave et trækul lige på højde med, hvad her, den her. Jo, men Thijs han har fundet kul. workbenchen. Jeg har en idé, så nedenunder, der skal der Ja. være en etage mere. Ja, så Jeg graver det ned ud. til Mine der.
Det kan være vores kisterum, der er nede under. Jeg kommer med fakler. Stil så hurtigt som Nej, muligt, for der du er kommer pisse med mørkt. fred. Ellers er du død. Lys. Jeg er så venlig i dag. Vi Ja, tager noget seriøst. træ. Ja, jeg tror ikke seerne, de kan se en pind, fordi at... Ja, altså vi skal sørge for at have Okay. så meget lys som overhovedet muligt, for ellers så kan vores seerne ikke se en pind. Jeg tror ikke, de kan se en pind, hvis jeg løber på. Nej, du er nok godt. Ja, Men de kan ikke se meget, så. Rundhånd med noget. Ja, vi skal lige grave det her gulv kan jeg et lag dybere. Kan jeg lige få en masse fakler, så kan vi smutte ned og Ja, ud på Thijs, du havde nogle fakler, havde du ikke? Jo, men jeg har ikke noget træ mere, fordi jeg har givet dig alle fakler. Okay, værsgo, du får Skal, noget træ her. skal vi ikke bare... vi venter med at gå derned til vi eller vi venter med at gå derned til vi er 3 klar. Ja, god rundt. Grav lige det her gulv. Når vi er 3, så klarer det vel lidt. Det her, pas på. Det her, det bliver... det bliver mine-kisterum. Jeg kan stille noget sand op til dig. I ved ikke, Nej. hvad jeg laver. Jeg har fundet Du har masser. fundet en mine. Godt. Er det en blindgyde? Jeg har også fundet fundet min fætter Bob igen. Oh shit. Nogen der har en bue. Victor, kan du lige lave 3 svær og komme ned med os? Ja, jeg laver lige nogle hurtigt, men jeg har ikke kobbel. Jeg har nok til, Eller jeg har nok lige nok til at lave en skov. Det er en god idé. Jeg har lige nok kobbel til at lave en skov, det hjælper ikke meget. Jeg kan give dig noget kobbel. Så kom med det. Jeg er lige i gang med min kul. Selvom Sådan min her. fætter Bob er på besøg igen. Det går nok. Altså, døde din fætter Bob ikke lige for 3 sekunder siden? Eller, nej, ikke 3 sekunder siden, men 10 minutter siden cirka bare. Jo, men jeg har rigtig mange fætter, der hedder Bob. Bob. Det er familien Bob. Bogstaveligt talt familien Bob. Jeg lukker lige døren, for jeg har ikke lyst til, at der kommer nogle monster. Ulla er seriøst et godt byggemateriale. Er der mere hernede? Fuck, der er 2 creeper. 16 fedt, tror jeg har. 2 af mine fætter og Bob. Ja, 2 af dine fætter Bob. Ja, det Jeg har en idé, jeg har en okay. Vi kan... kobbel der. Eller kobbel der. Der hvor jeg lige slog dig. Kobbel der hvor jeg lige slog dig. Sådan der. Jeg lukker ud. Fuck ja. Jeg vil lige på. Jeg er lige ved at slå ind med min hakke hele tiden. Sådan der. Og så lige en dør der. Der mangler en dør med her. Det lød episk. Det lød epic. Miki. Min ny sex er det bare lige på nogen som helst form måde. Hvad synes I om Minecraft? For der er nok nogen af dem, der ser det her, der ikke kender Minecraft. Hvad fanden er det, jeg samler op? Jeg samler en masse ting op. Det var alt mit cobblestone. Nå. Har du også nogle pinde? 3 pinde. Nogen der har 3 pinde. Nej. Jeg har en masse pinde, men du får lidt noget træ i stedet. Det er jeg smidt ned under. Nu skal vi ses på, om jeg ikke slår på hinanden. Hvem vil have bacon? Jeg skal lave svær. Jeg tager smid mig. Jeg er i gang med at lave nogen. Victor, jeg lavede svær. Nå, nu har vi en masse Nå. spare swords. Lol. Vil du have et? Nej, det har jeg. Okay. Hvis der er nogen af de her 2 stykker cobblestone, så eller nej, mine er bare lige nede. Stjæl en cobblestone. Det er mine bare lige til. Shit. Åh nej, jeg møder min fætter Bobby. Så der er Fedt, hvis man fedt. creeper.